Hej. I denne her video der vil jeg vise, hvordan man søger en EUX-uddannelse hos Next Uddannelse København via optagelse.dk. Ind på optagelse.dk, og så vælger vi det, der hedder Søg Ungdomsuddannelse eller 10. klasse, da alle den her type uddannelse de ligger herunder. Så kommer vi ind på en side, hvor vi kan logge ind, og så vælger vi at logge ind med vores NemID. Så kommer vi videre til en side, hvor vi kan vælge, hvilken periode vi gerne vil starte. Og der skal vi lige være opmærksom på, at alt efter hvilket tidspunkt på året, at vi søger, så vil der være forskellige perioder herinde. Her vil jeg gerne starte efter sommerferien, og så kommer vi ind på en side her. Indtaster vores personlige oplysninger, altså navn og bopæl, kontaktoplysninger og den slags. Og så går vi over i ansøgninger og opretter en ny ansøgning. Sådan der. Så skal vi sige, hvornår vi går ud af 9. klasse her. Og hvis der er noget andet relevant skoleaktivitet, det kan jeg gå i gymnasiet eller tage en anden erhvervsuddannelse eller noget tredje for den sags skyld. Det skriver vi her, og hvornår vi startede, hvornår vi sluttede, og om det er afsluttet, og så trykker vi tilføj skoleaktivitet. Og så kommer man til at ligge hernede under, og der skal man lige være opmærksom på den her, om der er sat hak i, så den bliver inkluderet i ens ansøgning. Hernede under, der skal vi uploade vores eksamensbevis fra folkeskolen, det er det, der er adgangsgivende. Og vi skal også uploade, hvis vi har noget andet relevant skoleaktivitet her. Og det skal egentlig bare uploades i et PDF-format. Sådan der. Jeg har allerede uploadet et dokument, der ligger hernede, der hedder eksamen. Sådan der. Så trykker vi på gem nede i højre hjørne. Sådan der. Og så under luk-knappen her, der er der en pil til højre. Den kan I ikke se på skærmen. På den her skærm, men I kan se det på jeres egen skærm. Sådan der. Så får vi en reminder. Vi husker det hele. Det har vi. Sådan der. Så skal vi vælge, hvilket område. Og der skal vi vælge erhvervsuddannelser. Sådan der. Og der er selvfølgelig forskel på, om det er grundforløb 1 eller grundforløb 2, vi gerne vil søge. Grundforløb 1, det tager man, hvis man kommer direkte fra folkeskolen. Og grundforløb 2, det er mere, hvis det er mere end 2 år siden, man er gået ud af sin folkeskole. Det er grundforløb 2, man søger. Det er sådan, at når man skal søge en EUX-uddannelse, i hvert fald på grundforløb 2, så skal man have dansk, engelsk og samfundsfag på C-niveau for at kunne blive optaget. Det får man helt automatisk på grundforløbets første del. Så hvis man nu har været ude, altså det er mere end 2 år siden, man gik ud af 9. klasse, og man ikke har taget en anden uddannelse, som har givet en dansk, engelsk og samfundsfag på C-niveau, så skal man altså ud og have højnet det et andet sted, inden man kan søge grundforløbets anden del. Nu leger vi bare, at det har jeg allerede, så jeg vil gerne have grundforløbets anden del. Jeg har ikke nogen skriftlig uddannelsesaftale. Jeg har ikke tidligere været startet på en erhvervsuddannelse. Sådan der. Og så hernede, der vælger vi, hvad det er. Hvis jeg vil gerne have at vælge handelsuddannelsen som en EUX. Det er handelsuddannelsen med speciale. Sådan der. Og jeg kunne godt tænke mig at tage den, skal jeg sige, vis kun uddannelsessteder. Der tilbyder EUX-fag. Det så får vi lige kortet lidt af vores liste hernede. Sådan her. Og jeg kunne godt tænke mig at starte i Ballerup. Sådan. Hernede, der skal man så skrive, hvis man er interesseret i EUX. Så skal man sætte flueben i denne her. Jeg er interesseret i EUX. Så vi trykker her på den her. Start den 10. august. Jeg er interesseret i EUX. Og hernede, der kan vi så skrive, hvis at vi har nogle andre relevante ting, som er vigtige at tilføje. Så tror jeg, vi tilføjer uddannelse hernede. Sådan der. Sådan. Så ser den sådan her ud, vores ansøgning. Så under luk-knappen igen, der trykker vi pilen til højre. Og så kommer vi ind på den her side, hvor at vi egentlig bare mangler at trykke her. Så kommer vi ind på en side, hvor vi kan underskrive med vores NemID. Og så har vi sådan set sendt en ansøgning til EUX, grundforløb 2, på handelsuddannelsen, Next Uddannelse København.